Hej og velkommen til Hobby Motor. I dag er lidt noget andet. Det er sådan værre samsurium i dag. En af mine gode YouTube-kolleger, Carsten fra Motorkontoret, han har haft noget kørende med WD-40, hvor de har været op og besøge ham og filme nogle ting. Og det snakkede jeg med ham om, og så siger han, at jeg kan lige nævne dit navn, Claus, over ved de der WD-40 mennesker, så se hvad der sker. Ja, det må du da gerne. Og det, der så skete, det var, at de sendte mig de her 4 spraydåser. Nu kan det godt lyde sådan en lille smule utaknemmeligt, men det var jeg faktisk ikke helt tilfreds med. Fordi hvis jeg skal lave en video om spraydåser, så er jeg nødt til at have hele sortimentet. Det fik jeg ikke den her gang. Det kan være, jeg gør det næste gang. Men vi er ikke helt tabt. Når det er sagt, så skal jeg lige fortælle jer om, hvad jeg bruger af typer af smøremidler i mit værksted. Og grunden til, at jeg skal det er, at det er der flere af jer, der har spurgt om. Jeg har for lang tid siden lavet en video om, hvad jeg bruger af olier til at smøre og fedt og alt sådan noget. Og den kan I jo gå tilbage og finde. Den er nok en 2-3 år gammel, den video. Men kombineret med, at jeg for noget tid siden satte sådan nogle fine konsoller op på væggen, hvor spraydåser kan stå i, der er der altså kommet en del spørgsmål om, jamen, hvad skal man bruge, og hvad skal man have, og hvad er godt til hvad. Og det er jo altid lidt, det er jo lidt svært, fordi det der med, hvilket produkt man skal bruge til at smøre noget med, eller rustløsne noget med, det er jo mange gange forbundet med lidt religion også. Jeg har altid brugt den her, så den bliver jeg ved med at bruge. Jamen, ved I hvad, hvis det virker for jer, så er det det, I gør. Men nu meldte WD-40 sig på banen med de her spraydåser, og så tænkte jeg, at jeg kan lige føje dem til, som jeg egentlig har i forvejen, og bruger jævnligt. Og så kunne vi jo godt lige tage en snak om, hvad, jeg vil ikke sige, hvad der er nødvendigt, fordi det er jo op til en selv, men hvad jeg bruger de forskellige typer af smøremidler og rengøringsmidler til. Og så er jeg har sådan lidt værvet mig ved at gøre det her i noget tid, ikke? Fordi jeg har heller ikke kunne henvise til, hvor I kan gå hen og få fat i sådan noget her. Men det kan jeg nu, så det er heldigt. Der er nogle ting af deres produkter, som jeg ikke har, og som de ikke sendte. Men det må vi lige se, om vi kan komme rundt om. Allerførst, hvis I vil kende produkterne, så gå ind og læs ind på wd40.dk. Der kan man læse om det her. Og jeg vil lige sige, at selvom at almindelig WD-40 som den her jo nærmest er sådan et noget, alle kan sige, når de har lært at tale ret hurtigt i hvert fald. Det er lidt ligesom Coca-Cola, ikke? Det er sådan et navn, som rigtig mange i hvert fald på en eller anden måde eller på et eller andet tidspunkt har været i kontakt med. Og jeg synes bare, vi skal springe ud i det. Jeg plejer at dele dem her op i sådan nogle grupper. Og de grupper, jeg deler dem op i, det er de produkter, der er rustløsnende. Det vil sige, der hvor man har en rusten bold eller en rusten møtrik, eller et eller andet, der bare ikke lige helt kører nu og her, så bruger man det, der hedder en penetrant olie, altså en penetrerende, en indtrængningsolie. Og for at en olie kan være indtrængende mellem to metalemner, så skal den være tynd, super tynd. Og når den er super tynd, så smører den ikke ret godt. Man kan lige smøre nu og her, men på den lange bane, nej, det der duer det ikke. Jeg plejer altid at bruge, at forklare det. Tag en cykelkæde. Hvis I har en rigtig rusten cykelkæde, hvor ledene ikke rigtig kører frit, jamen for at få dem til at køre frit, der vil et penetrerende rustløsningsmiddel virke rigtig, rigtig godt. Fordi det kan trænge ind, og det kan få løsnet rusten, og det kan få opløst lidt af rusten, og tingene kan begynde at køre igen. Men når den skal smøres, så er det jo en helt anden sag. De penetrerende, det var dem her. Så har vi de smørende. Der har jeg sådan en som den her. Den hedder PTFE. Det er på jysk, der bliver det også kaldt teflon. Et tyndt smøremiddel, men som har en super stærk oliefilm. Det vil sige, at den er rigtig god til at smøre der, hvor der er kontakt mellem to emner. Og det gode ved den her,
Jamen det er, at den fedter ikke ret meget. Det vil sige, hvis man for eksempel har et kabel, sådan et cykelkabel, eller et kabel på en plæneklipper eller en havetraktor, hvor wiren går ind i sådan et yderkabel, jamen der er den her helt genial, fordi den er nem at få der ind, og den fedter ikke til og binder senere hen. Så det her, det er i hvert fald en, jeg bruger rigtig meget. Har man så brug for at smøre endnu mere, eller i hvert fald noget, der har en endnu stærkere oliefilm, jamen så er man over i det, der hedder sprayfedt. Det her, det er noget, der hedder hvid lithiumfedt. Og det bruger jeg alle steder, hvor der er hård metal mod metalkontakt. Det er for eksempel på klippebordet på en havetraktor. Der er nogle ting, der bevæger sig derinde. Og sådan to stykker metal, der skal køre op og ned af hinanden, eller vibrere op mod hinanden gennem længere tid, jamen, der er sådan en lithiumfedt her super god. Vi skal nok lige få trykket på dem lige om lidt, så I kan se, hvordan det ser ud. Så er der afrensningsmidlerne. Er der ikke? Nej, undskyld. Der er lige silikonen. Spraysilikone kommer i mange udgaver. Spraysilikone er rigtig, rigtig godt de steder, hvor man har plastik. Det er jo sådan, at plastik og oliebaserede produkter, som de fleste af de her er, det går altså ikke så godt sammen over længere tid. Olie har det med at opløse plastik. Selvom noget plastik er mere resistent end andet, så er det typisk ikke en god kombination at smøre noget, der er plastik, med et oliebaseret smøremiddel eller rensemiddel. Og der kommer silikon ind, fordi det smører også godt. Det har en super stærk oliefilm, eller smørefilm. Og hvad bruger jeg silikone til? Jeg bruger silikone på gummikomponenter, stik, der er blevet renset. Jeg bruger det på plastik, der arbejder mod hinanden til at fjerne knirkelyde med. Jeg bruger det på batteripoler. Generelt alt, hvor der er noget med el og noget med plastik og noget med gummi og sådan noget, der virker silikonespray rigtig, rigtig godt. Til stik, for dem af jer, der har en ældre havetraktor, så har I sikkert oplevet en gang imellem, så de der stik, de begynder at korrodere og blive træls og sådan noget. Og der findes der et rensemiddel her, helt specifikt til kontakter. Det går ind og fjerner skidt og møg og noget af korrosionen, når man sprøjter det her på, og det fordamper lynhurtigt. Så sprøjt på, vent lidt, måske lidt trykluft, så er man kørende der. Så har WD-40 sendt mig en af dem, de sendte mig. Det er sådan en her, en affætter eller en degreaser. Og nu har jeg sådan siddet og læst lidt på salgsmateriale på den. Og jeg dømmer den her til at ligge et eller andet sted mellem den almindelige WD-40, det er nemlig også et rensemiddel, og så bremserens. Sådan et sted derimellem. Hvis man har nogle fedtede overflader, man lige vil have gjort rene eller fedtet af, så kan man sprøjte det her på, lad det sidde lidt, og så tørre det af. Der er det her rigtig godt, så dufter det faktisk ganske udmærket, det her. Så det er i bund og grund de der grupper. Det, der renser, det, der smører, og det, der rustløsner. Og det er i bund og grund det, man har brug for i sådan et værksted som mit. Jeg har nogle andre spray også, som kan et eller andet specielt, men enten så falder de i en af de her tre kategorier, eller så er det simpelthen så specielt, at det er kun noget, jeg bruger meget, meget, meget sjældent. Så rustløsnende, smørende og rensende. Det er sådan en cirkus, det jeg har med at gøre, sådan, når jeg normalt render rundt herovre i værkstedet. Lad os prøve at kigge på nogle af dem, fordi nogle af dem de ligner jo hinanden temmelig meget, ikke? Jeg skal lige sige, at WD-40 de har jo de her sjove strå, som kan foldes ind. Og det har noget at gøre med, om man vil give det en lille smule på et meget lille område, eller man vil sprøjte det på et større område. Hvis man slår den her ned, så kommer det ud i sådan en vifteform. Jeg tror faktisk, den er rund. Det er sådan set lige meget. Det spreder sig meget. Og bruger man den her, så kommer det ud meget præcist et sted. Men hvis vi nu starter med den almindelige WD-40, kender vi alle sammen. Har brugt den rigtig meget. Og jeg ved godt, at rigtig mange virksomheder, de reklamerer for sådan et produkt her, som værende et smøremiddel. Det er det også.
Det er det bare ikke ret længe. Så den der, tænk på den der cykelkæde, der er rusten. Hvis vi sprøjter på her, så vil I kunne se, det så I ikke ret godt, så vil I se her, at det løber lynhurtigt. Det er super tyndt, det her. Det var så her, jeg lige skulle have haft en klud med herovre. Det kan vi da lige hjælpe med her. Det er super tyndt. Det løber. Det skal det også. Fordi det skal kunne løbe ind mellem metalemner. Og det gør WD-40 også. Hvad bruger jeg WD-40 til mest i mit værksted? Jeg bruger det faktisk meget sjældent som rustløsner. Jeg bruger det mere som en renser. Hvis man har en eller anden overflade, der er lidt beskidt noget, så kan man lige give lidt WD-40. Eller hvis man har en plastikskjold på en plæneklipper, hvor jeg er kommet til at sætte nogle rigtig grimme oliefinger på. Lidt WD-40 på, tørt af, og så står det egentlig og skinner en lille smule bagefter. Når jeg har brugt min skovl eller min spade ude i haven, og jeg har skyllet den af for jord, så puster jeg altid lidt WD-40 på bagefter. Så er der ikke noget, der ruster. Det er det, jeg mest bruger WD-40 til. Så har de lavet den i den, der hedder en specialistudgave, som er endnu mere penetrerende. Det vil sige, hvis man har de der rustne bolde, jamen så er det et produkt som det her. Og jeg ved ikke, om I kan se det, men det virker en lille smule anderledes. Det dufter anderledes. Det lugter sådan lidt mere kras. Men det her, det er primært til at løsne rustne emner med. Det er ikke et specielt godt smøremiddel over ret lang tid. Og jeg tror heller ikke, man skal prøve at bruge det som et smøremiddel. Har man brugt det her, så når man har renset af og fået tingene til at virke, så smør det op med et ordentligt smøremiddel bagefter. Hvad fint har vi her? Den her, det er jo faktisk min favorit. Det er den, der hedder PTF1. Det er et teflonsmøremiddel. Det er tyndt, men det har en utrolig stærk smørfilm. I kan prøve at se her. Det kommer ud meget tyndt, drøber. Men lige så snart, at opløsningsmidlet er forsvundet, og så dufter det faktisk rimelig okay, lige så snart, at opløsningsmidlet er forsvundet, så har man sådan tør, meget stærk smørfilm på de emner, man har brugt det her på. Den her PTF1, den bruger jeg stort set til alle kabler, jeg smører. Hvis det er et kabel, der går meget, meget træt, jamen, så kan jeg godt finde på at starte op med en penetrerende olie. Lige indtil det begynder at køre lidt, men inden jeg forlader det, så får det et skud af det her. Så har vi silikonen. Jamen, den giver næsten sig selv. Jeg tror, alle kender silikonespray. Der er ikke sådan de store hul om hejs i det. Det er også et forholdsvis tyndt smørmiddel, som drøber her, ligesom alle de andre. Og det lugter næsten ikke af noget. Men det er et rigtig godt smøremiddel. Hvis man er autolakeret, så ved jeg, at så har man et meget akavet forhold til det her med silikone, fordi hvis det kommer på en overflade, der skal males, så skal den virkelig gøres ren, inden at man maler. Fordi silikone, det er ikke ret godt, når man skal male. Men som sagt, til gummidele, plastikdele, stik, der skal, hvad hedder det, rust, ikke rustbeskyttes, det skal de ikke. De skal fugtbeskyttes. Der er silikone rigtig godt. Den sidste af smøremidlerne, den er sådan lidt speciel. Og den, jeg har her, den hedder hvid lithiumfedt. Der findes også en anden sprøjte fedt fra WD-40, men den, som sagt, den har de ikke formået at sende til mig endnu. Det kan de nå at lave om på. Den her, hvis I kan se her, man sprøjter den. Jeg håber, I kan fange nu. Det er godt nok hvid papir. Kunne jeg da ikke have fundet noget, der havde en anden farve? Det tror jeg godt, jeg kan. Jeg har sådan en blå æske herom. Man sprøjter det på, og så bliver det siddende. Og der får man sådan en lidt tynd, men meget, meget glat at røre ved overflade, som er super stærk over for, Claus, kom nu. Slid på to metaldele. Det er rigtig stærkt til at undgå, at det sker. Men det er sådan, det er meget mere styrbar, når man sprøjter det på, så flytter det sig ikke rigtigt. Den sidste, jeg har her over,
Det er den, der hedder affitteren. Det var det der med, som... Det kan godt ske, at man ikke er helt enig med mig. Men det der, hvor jeg siger, den dømmer jeg til at være et eller andet sted mellem den almindelige WD-40 og så en bremserens. Og nu har jeg jo fedtet mit bord godt til her, så nu kan jeg sprøjte noget af det her på og få det tørret af. Og hvis det er meget beskidt, jamen så kan man lige lade det sidde et minut eller to, så kører det. Hvad er det bedste, jeg kan lide ved det her WD-40? Det er prisen. Hvis man gør sig i at købe sådan nogle kemiprodukter her, så finder man ret hurtigt ud af, at de kan være ustyrligt dyre. Altså, vi taler over 250 kroner for en spraydose. Og det er da sådan lidt pebert. Men så dyre er de her ikke. Og som sagt, jeg skal nok smide nogle links i teksten under videoen. Fordi et af de steder, hvor jeg køber reservedele, det hedder savdoktoren.dk, de har hele serien af WD-40's produkter, specialistprodukter. Og der er vi altså under 100 kroner per spraydose. Er der forskel på de forskellige typer og mærker? Ja, det er der. Jeg gjorde det i starten. Jeg var meget opmærksom på det der med, hvad tingene kostede. Så jeg købte sådan noget lidt billigt noget. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde en af dem og vise jer. Jo, en af de produkter her, jeg ved ikke, hvad det her det hedder, MM50. Der står det multispray all-in-one, lalalala. Den kan hverken rustløsen eller smøre, så jeg ved ikke, hvor meget multi der er i den. Jeg købte dem, fordi de var på en aktion en gang, så købte jeg et par kasser og sådan noget, og det, ja, jeg beklager, det virker ikke ret godt. Jeg har også købt noget i Tyskland på eBay, tror jeg, eller Amazon, også som skulle være rustløsende olie og smørende olie, og det er simpelthen for billigt. Altså, det virker ikke ordentligt. Kan man få noget, der er bedre end det her? Og ja. Man skal bare have tegnedrengen i orden. Så findes der rigtig mange mærker. Hvis jeg nu skulle sige et eller andet, så Vyrt, det her store værktøjsfirma, de har nogle kanonprodukter. Men husk at tage penge med, fordi de er dyre meget. Til sådan et værksted som mit, hvor det er havetraktor og plæneklip og kædesave og ikke, hvad skal man sige, det mest high-tech af maskiner, der gør det her det ganske fint. Og det er en fornuftig pris. Så får man noget for pengene, det synes jeg. Kan man få noget, der er bedre? Og ja, man skal bare betale mere for det. Kan man få noget, der er dårligere? Ja, det kan man. Men det kan altså være penge, der er givet dårligt ud, fordi der er ikke noget ved at have købt noget billigt, hvis det ikke virker. Hvis der er nogen af jer, der sidder derude og tænker, okay, hvad fanden skal jeg købe? Jamen, prøv lige at høre her. En almindelig WD-40 til rustløsning. En sprøjtefedt til de hårde smøre opgaver. Og en Teflon eller PTFE, smøre til kabler og til alle andre ting, der rammer hinanden. Ved I hvad? Så kommer I altså langt. Det gør I. Alt det smarte med affedtning, og jeg ved, WD-40, de har også en bremserens. Bevares, det er rart at have. Det er gode produkter. Men hvis det skal være en opstart, så start med de tre her. Almindelig WD-40, PTFE-sprayen, og så en hvid lithiumfedt. Ved I hvad? Så kan I klare langt de fleste opgaver, der kommer i sådan et værksted med havemaskiner. Jeg vil lige sige til cykler. Jeg ved godt, at WD-40 de har en serie helt specifikt til cykler. Den har jeg jo ikke. Men skulle jeg smøre en cykelkabel sådan lige nu og her, så ville jeg bruge det her. Hvis jeg skulle smøre en kæde, og jeg ikke havde andet, så ville jeg give den noget hvid lithiumfedt. Er det det bedste? Det ved jeg ikke. Der findes sikkert noget, der er mere egnet. Men hvis det var lige nu og her, så vil jeg bruge en af de tre. Har jeg en bold, der er rustet, eller et kabel, der går dårligt, eller et eller andet, jamen, så er den almindelige WD-40. Den kan mange ting. Det kan den. Har I nogen erfaringer med de her produkter? Det behøver ikke at være fra WD-40. Det kan jo være alle mulige andre steder fra. Noget, I synes er rigtig godt, og som I har erfaring med,
Nu vil jeg sende mig den der besked med, at jeg har hørt, at den her er god. Det kan vi ikke bruge til noget. I skal selv have noget erfaring med det, hvis I vil dele det med andre. Ellers så kan man jo ikke rigtig tage det for gode varer, vel? Så hvis I har nogle gode erfaringer med nogle produkter, om det er WD-40 eller det er nogle andre, skriv dem ned i kommentarerne, så andre kan lære af det. Jeg har i hvert fald bare lært, at det er meget, meget nemt at købe de her produkter og de egenskaber, de har, for billigt. Og det er, ja. Og der synes jeg, at WD-40 har lagt sig der lige midt i feltet, både prismæssigt og funktionsmæssigt. Der gør de sig faktisk rimelig godt. Jeg kan nogle gange godt være lidt hård ved WD-40, fordi de har det med at kalde det her et smøremiddel, og det er det sørme også. Bare ikke ret længe. Hvis I smører en cykelkæde med det her, så har I slidt den op i løbet af en halv sæson. Fordi så, det er ikke et ret godt smøremiddel. Det er et rigtig godt penetrerende, rustløsende multi. Hvis man lige har noget, der knirker, barnevognshjul, der piver, eller en dør, der lige, så lige hurtigt, ja, her. Men kom nu ind og få smurt efter med et mere egnet smøremiddel bagefter. Jeg håber, I synes, det her var interessant. Jeg vil bare sådan lidt med det her. Skal jeg lave en reklamefilm for WD-40? Nej, det skal jeg ikke. Og jeg har også fået at vide, at jeg har modtaget det her uden noget krav om at skulle lave video om det. Og det var for at få svaret på de der spørgsmål om, hvad skal man bruge, hvad skal man købe, når man skal have noget i værktøjskassen til ens eget værksted. Så det er mit bud. Alle de andre her, det er jo fedt at have, fordi de kan jo alle sammen noget forskelligt, ikke? Men her, den almindelige WD, hvid sprayfedt og noget teflon eller PTFE smøremiddel, ved I hvad, så er I kørende langt hen ad vejen. Indtil vi finder noget andet, forhåbentlig at skrue i, der har et tændrør, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej. Man er næsten fristet til at kalde det et bonusklip, men den har Sten brugt fra Stens kreative værksted. Når jeres dåse her dengang går tør, så gem snøvsen her. Fordi rigtig mange andre spraydåser, de har ikke sådan en, og dem kan man sætte på. De er super handy, de her. Så jeg gemmer dem altid. Jeg er lidt nær i fransk, ikke? Jeg gemmer dem, og så hvis jeg kan sætte dem på andre spraydåser, så gør jeg det. Fordi det kan de sagtens holde til i noget tid. Og så har man den der funktion med at kan sprøjte meget præcis, eller hvis det skal spredes ud over et større område. Og nu er videoen slut.